vil jeg gerne sige rigtig hjertelig velkommen til jer. Vi har glædet os rigtig meget til at få lov til at dele de her penge ud. Og så kunne jeg lige præsentere mig selv først. Jeg hedder Alice. Jeg er afdelingsdirektør i det, man kalder GF Horsens, Silkeborg og Skanderborg. Og det her det er jo så kontoret i Horsens. Vi skal jo fejre jer, fordi at I er blevet udvalgt få blandt mange. Og det er jo fordi, at det I har gjort, det er, at I har kan man sige, gjort en forskel i de foreninger og sådan noget, som I repræsenterer. Og vi har jo en komité, der sidder og gennemgår alle de her fine ansøgninger, vi får. Og det, der falder godt for deres øje, det er jo sådan et sted, hvor man ved, at der er ildsjæle, der går ind i det. Og det må man sige, det er jo I jo.